Jeg vil nu vise dig, hvordan du lægger din første handel. Når du kommer ind på platformen, skal du starte med at finde den aktie, du ønsker at handle. Dette kan du gøre ved at taste ind heroppe i højre hjørne. I det her tilfælde vil jeg gerne handle Vestas, taster navnet ind på aktien og trykker på den. Den tager mig så til en side, der viser lidt flere informationer omkring den aktie, jeg har valgt. I det her tilfælde vil vi kunne se lidt data på, hvordan Vestas har handlet. Historisk set, du vil kunne se en graf. Der er både en simpel grafløsning her, men man kan også trykke på det, der hedder en avanceret graf, hvor der er væsentligt flere muligheder. Du kan bl.a. tilføje forskellige indikatorer og teknisk analyse. Det vil jeg dog ikke gå i dybden med i dag. Også mulighed for at se noget historisk data, hvis du kører længere ned, med nogle nøgletal. Og du kan også se nogle nyheder, der er relateret til den aktie, du har valgt, i det her tilfælde Vestas. Hvis du ønsker at købe den, skal du trykke på køb op i højre hjørne. Det tager dig så frem til handelsvinduet. Det første, der er rigtig vigtigt i handelsvinduet, det er, at du vælger den korrekte konto at handle på. Det gælder især, hvis du har både frimidler og pension. Du kan se i det her tilfælde, har den valgt min rette pension. Jeg kan trykke her, og den vil vise mig et oversigt over de forskellige konti, jeg har tilgængelige. I det her tilfælde vil jeg gerne handle på min rette pension, så jeg trykker her. Det næste, du skal vælge, er den ordretype, du ønsker at bruge. Der er valgmulighed mellem to forskellige ordre. Enten kan du vælge en markedsordre, som er den kurs, markedet handler lige nu på fondsbørsen, eller du kan vælge en limitkurs. Limitkurs, der skal du selv tage prisen ind. Du vil så indikere i det her tilfælde, at jeg maksimalt vil betale 153 kroner for min aktie, og du vil selvfølgelig så først blive gjort, når Vestas handler til 153 eller lavere på børsen. Du skal også vælge det antal aktier, du ønsker at handle. Der kan du enten taste et antal ind her, men du kan også trykke på regnmaskinen over og sige, jamen jeg vil gerne handle for 2.000 kroner. Og så regner den selv ud, hvor mange aktier du skal købe. Nede i bunden vil den også vise dig, hvilken omkostninger der er forbundet med at handle den her aktie. Du kan se, i det her tilfælde skal jeg betale noget kurtage. Du kan se den nominelle værdi, altså værdien af den position, jeg ønsker at købe, plus hvor mange kontanter, jeg har til rådighed. Jeg vil gerne købe 13 aktier til kurs 153 på Vestas. Når du så trykker på køb, skal du bekræfte din handel en gang til. Det gør du ved bare at trykke på bekræft nede i højre hjørne. Når du har gjort det, vil din ordre være aktiv. Jeg nu viser dig, hvordan du lægger din første handel på platformen. God fornøjelse.